Energi og miljø. Begge emner, der har en høj prioritering på den politiske agenda. Denne video omkring, hvordan vi kan spare på energien og derved skåne med miljøet ved en isolering omkring vinduerne. I mange irlandske gamle bygninger bruges der typisk etlagsruder. I Danmark bruger de fleste huse termoruder, men i de nyere huse bruges der energiruder ved lov. Hvor effektive ruder er måles i noget, der kaldes U-værdi. U-værdien er et mål for varmetab i 1 kvadratmeter koncentration, hvis forskellen mellem ude- og indetemperatur er 1 Celsius. Jo lavere U-værdi, desto bedre. Etlagsruder har en U-værdi på 6, mens den gamle termorude har en U-værdi på 3. Energiruder er nede på 1,1, og de bedste man kan få er 3-lagsruderne med gasfyldte mellemrum, som er nede på 0,5. Nyere huse må maks have en U-værdi på 1,5. Umiddelbart så ligner termoruder og energiruder meget hinanden. Men der er nogle helt klare basale forskelle. Energiruder har en usynlig metalbelægning. Denne metalbelægning tillader sollys at komme ind, men forhindrer varmen i at komme ud. En anden ting er afstandsprofilen. I gamle termoruder bruges det typisk aluminium for afstandsprofilen, men metal er en god varmeleder og fungerer derfor som en kuldebro. Derfor isolerer den ikke så godt. I nyere energiruder bruger man en afstandsprofil, som er lavet af kunststof, som isolerer væsentligt bedre end aluminium. En anden forskel er mellemrummet mellem de to ruder af gamle termoruder fyldt med luft, men i nyere fyldt med krypton eller argon, som hjælper på isoleringen. Den bedste isolering man kan få er ved det såkaldte 3-lagsruder med gasfyldte mellemrum. Disse ruder har en U-værdi på 0,5, men er væsentligt dyrere og tungere i energiruder. Så ved at skifte til termoruder med energiruder kan man spare ca. 3.360 kroner om året, og det svarer til ca. 860 kg CO2 per år. Ved udskiftning af etlagsruder kan man spare 2.860 kroner per år samt 740 kg CO2 om året. Så gør miljøet og din regning i tjeneste, så skift til energiruder i dag.